Gramsespektrum. Gramsespektrum præsenterer eventyret om jagten på Gypsy Kings. Hvad er de henne af? Det er rigtig koldt i dag. Ja. Men de skal jo findes, altså. Jeg kan ikke bare lade dem køre rundt. Er det mig, der noget der? Jamen, var det, bare, det var ikke bare mig, der hørte noget der? Det, jo, jeg tror sgu, det var dem. Hvorhenne? Der! Hvor lavede den lastbil der? Okay. Hey! Hey! Stop! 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 Ej! Så kan vi starte forfra. Ja. Jeg tror sgu, vi tager færgen. Så de har taget den vej? Ja. Men det er også det, når man får så stor succes med en ting, som vi har haft, så kommer der lige pludselig nogle forventninger til det næste, man skal lave. Ikke? Og der føler vi, at det er vigtigt for os at pointere, at vi ikke bare er et Barbie-band. Altså i den forstand. Vores sidste sang handlede om en legetøjsdukke, men vi er jo meget mere end det. Ikke? Vi kan meget mere. 5 år senere. Jeg er en dåse. Slime. Ja, jeg er en dåse slime. At du kan lege med mig, for jeg er en dåse slime. Slime. Ja, jeg er en dåse slime, og du kan lege med mig. For jeg er en dåse slime. Ja, jeg er en dåse slime. Ja, jeg er en dåse slime. Og der synes vi, eller der er det vigtigt for os at pointere, at vi ikke bare er et slimeband. Altså, i den forstand, at vores sidste sang handlede om slime, ikke? Men vi er meget mere end det. Altså, vi kan meget mere end det. 5 år til senere. Jeg er ler. Ja, jeg er noget ler. Ja, jeg er ler. Og du kan forme mig, for jeg er ler. Ja, jeg er noget ler. Ja, jeg er ler. Og du kan forme mig. Ja, jeg er noget ler. Og der er det vigtigt for os at pointere, at vi er ikke bare et lærband, vel? Altså i den forstand, at vores sidste sang handlede om lær, men vi er jo meget mere end det, ikke? Altså vi kan meget mere end det. 5 år til senere. Stangtennis. Jeg er et stangtennis, stangtennis. Ja, jeg er et stangtennis. Jeg er et stangtennis, stangtennis. Yeah! Altså, der er det vigtigt for os at pointere, at vi er ikke bare et stangtennisband, vel? I den forstand, at vores sidste... Og så stiller vi om til hiphop-sekundet. Yo, what's up? Prøv at høre, er du sikker på, at de tog med færgen, altså? Jeg ved, altså, man kan ikke være helt sikker. Man bliver aldrig til at vide, hvor de er, men jeg synes bare, jeg hørte dem, det gik ud ved havnen. Nu. Vi må hellere se at komme ned på dækket. Kan det være, at vi ser dem dernede? Jeg ved ikke, altså. Hey, hør lige efter. Ja, det kommer der ned fra dækket. Kommer det ned fra bildækket? Er det det første? Første bildæk, ikke? Jo. Her var de. Her var de. Stop! Stop! Ej! Jamen, vi må se, om vi kan indhente dem, hvis der er. Jamen, vi må lede videre. Gramsespektrum præsenterer nu et eksklusivt interview med den mand, der har mest ondt i ryggen i hele verden. Hvor langt? Hvor sidder smerterne henne? Hvor gør det mest ondt henne? Hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Hvor er det, der gør ondt i præcis på ryggen? Hey.
Hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Hey! Hvor er det gør mest ondt? Hvor er det gør mest ondt? Helt ærligt. Hvor er det gør mest ondt? Hvor er det gør mest ondt henne? Gramsespektrum.